Jo, hvad så sammen, og velkommen til den her video. Jeg vil bare lige kort lave den her video. Jeg ved ikke, hvor lang tid, om det er en, jeg sletter lige med det samme, eller om det er en, jeg sletter om en uge, eller om det er to eller tre, det ved jeg ikke. Jeg vil bare lige gøre en ting klart, og det er, at mig og Amanda, vi er ikke sammen mere, og det er selvfølgelig primatmæssige årsager, og det vil jeg helst ikke komme ind på. Jeg vil bare godt lige sige, at det ser meget mærkeligt ud. Vi var sammen for to uger siden, og nu er vi lige pludselig slået op, eller vi annoncerede, at vi var sammen for to uger siden, vi var sammen i et halvt år. Det vil jeg godt lige gøre clear. Men vi er ikke sammen mere, og det er privatmæssige årsager, det vil jeg respektere meget, hvis det var, I forstod. Og så vil jeg også sætte meget stor pris på, hvis det var, I ligesom undlod at spørge ind til det, fordi det er en privat sag, det vil jeg godt have, I ligesom forstår. Og ja, nu tænker jeg ligesom, at jeg har lavet en video med en inde på YouTube, hvor jeg viser, at vi var kærester, så tænker jeg så også, at det er bedst at lige sige, at der er vi altså ikke mere. Og så skal I ikke gå mere ind i det. Så det vil jeg respektere, hvis I gjorde, og ja, så ses vi bare i min næste video. Hej hej.